Hej igen. Top-up-olie, hvad er nu det for noget? Når I engang skal på ferie her til sommer, enten med campingvogn, bare jer selv, kampletten med båden, eller hvad I nu engang skal have efter bilen, så er det ikke unormalt, at ved sådan et ændret kørselsmønster i forhold til, hvad I er vant til, så bruger bilen lidt olie. Det gælder uanset om den er ny eller gammel. Så derfor, så kom ud til Bil & Co. Få sådan noget 5W30 olie, der passer til langt de fleste motorer, så er I altid godt kørende igen. Rigtig god sommer. For at være sikker på, om du nu også skal bruge det her top-up-olie, så skal du selvfølgelig tjekke olien på din bil. Og det gør man her i motorrummet. Den gule oliepind. Servietten i hånden. Tør en gang. Og ned igen. For lige at tjekke. Og som I kan se her, der ligger omkring den øverste pind her. Med andre ord, den har det helt fint, den olie her.